Vi havde i dette øjeblik siddet bag lås og slå, hvis jeg ikke havde haft jern, hvis jeg ikke havde været opstemt. Politiskt åraskifte en kamper om at sætte dagskrona, om at samføre folk om hva de skulle tage støve til, og hva støve de skulle tage. Og mine rønter at han nytter ikke at skjelda og juka og trutta, til så læses folk sammen, men får ikke samband ved det. Og jeg skal jo ha til folkene som sitter her, og i min part. Jeg skal få de at skilja førisk sjåna mi, og fer man fenga det ved en gåare søve, fer man til enda å grøyna, ja, så ledes de opp, akkurat som en øve eller en kræklinger, og så tager de i måte bådskap. Når det gælder rigets betydning i Arktis, så er det Grønland, der leverer de 12 centimeter, Færøerne leverer de 7, mens Danmark måske på en rigtig god dag kan spænde sig op til at levere den 1 centimeter. Derfor er det omsonst at tale om Færøerne som en baggård i denne sammenhæng. Det giver ikke mening at støyde folk fratar til endamål i at de skulle gjøre det ret og stola der. Så synes jeg, nu kan jeg godt sige, at det nu må I lige tage jer sammen. Fortæl os lidt mere om, hvordan I fester, fordi det er jo ikke bare en dag, I fester. Ja, men kun det holder kæft, der er sådan en dag. Og nu synger det. Jeg er i et hus, og der er vildt fest nede nu. Ja, det er fint. Vi kan godt mærke stemningen. Kan du høre, hvad jeg siger? Ja. Det er helt fint. Hvis vi ser på rigsfællesskabet, så kan du sige, at det er en fod på størrelse 47. Men grundloven, det er en sko på størrelse 39. Grundloven rummer simpelthen ikke rigsfællesskabet længere. Jeg er pura greier om at jeg omgang må sige noe stuttlet, bare tøy at det stuttlet. Alt hever som endamål at skapa forståelse som kan slå for løsnen. Og løsner får man altså best til stemninger mellom folk er gode. Det er ikke de uselviske typer, der byder sig frem i kampen om at komme ind i demokratiets cockpit. Den kamp kræver jo, at man skubber andre til side og mæser sig frem til mediernes linser og mikrofoner. Det kræver også, at man hænger kæmpestore billeder af sig selv op i hver anden lygtepæl. Og så til sidst hr. Sjúrður Skaale, som jo har en fantastisk evne til at aflevere sine taler både med fønne og med humor, men også altid med en mere alvorlig pointe bagved. Danmarks Radio byr først år omkring som markerer sig jøkken år om at holde en alternativ av nødgjørsrøve. At jeg ble byen om til den 1. januar 2020 var sjån den store heier, og til høve brukt jeg til vi støye og i de fantastiske søvn om Sigurds Pedersen i Kyrkjebø av Sia, at tøyene kommer til å føre få en nekv større valg av de utenrikspolitiske økene. Verden skal styres fra den klare, kolde luft i det færøske fjelle. Landområdet gør Grønland vigtigt, havområdet gør Færøerne vigtige, men der er ikke så meget, der gør Danmark vigtigt. Således ser det ut at man stender av Folketingsens talerståle. Og herene skulle vi ikke skapa ånøyva konfrontasjoner, vi skulle heller ikke være underbrottelig, vi skulle skapa dialog. Det er dialoger som slår for løsning.